Jeg vil gerne redegøre for bruget af danskfaglige begreber i videoerne 3 og 4, og jeg starter med video 4. Den er rigtig god til at referere til teksten, og eller referere til begge tekster, og så bruger den et virkelig godt og meget relevant danskfagligt begreb, nemlig neologisme, altså at lave sine egne ord, og det er jo noget som Ruth eller Rod Broby, han gør ekstremt meget i sin digte. Den er lidt svær at finde nogle specifikke begreber på, fordi at Christine i videoen, hun snakker mere sådan ud fra hvordan at man ligesom kan justify det han siger i sin forsvarstale til det han siger i sine digte. Så den har ikke så meget indhold med danskfaglige begreber, men mere sådan påstande. Men det er selvfølgelig også en virkelig god ting, hvis man så skal blive bedre til at referere. Så har vi så video 3 af Mathilde og Freja. De snakker om opsætningen af digtet, og hvordan at der ikke rigtig er nogen tegnsætninger i nogle af dem. Og så siger de, at der ikke er nogen fast opbygning i nogle af digtene, hvilket altså der er ikke et mønster for, hvordan han laver sine digte overhovedet, hvilket er super rigtigt. Så har de har en god faglig iagttagelse i, at de har fundet et mønster i, at han bruger mange s'er til at lave noget seksuelt, især herover i digtet Fødsel. Og det har selvfølgelig rigtig meget at gøre med selve digtet, at de bruger de her s'er. Og det er med til at skabe en rytme. Så det er super godt. De snakker også meget om strofer og verselinjer, og de gør det på den helt rigtige måde, så det er også rigtigt og rigtig godt. Så snakker de om, hvordan man kan se digteren snakker om kvinder, og det understøtter de også rigtig godt med i deres video. Den er rigtig god og rigtig konkret i sine referencer. Så jeg vil nok sige, at når man snakker danskfaglige begreber, er den nok den bedste video. Nogle andre danskfaglige begreber, man kunne komme ind i, er for eksempel neologisme i den her, for det snakkede de nemlig ikke så meget om, eller overhovedet om. Og det er jo rigtig relevant, når man snakker om især Rod Broby, fordi det er jo noget, han gør i alle sine digte. Og så noget assonans, som de prøvede lidt at komme ind på med det her med s'erne, men jeg har måske kigget lidt mere på sådan for eksempel den her sorg, gab og gråt, hvilket jeg synes er sådan et ok eksempel på det. Det er noget han ligesom gør igen for at skabe rytme i sin digte. Det var så det jeg havde.